Hej alle sammen, velkommen tilbage til den store gård. I dag skal vi ned og have hentet en pal grisfoder. Og det ærger mig lidt, at jeg stadigvæk skal købe det ret så dyre grisfoder nede ved forhandleren dernede. Så jeg er nok nødt til at finde ud af, hvordan jeg får det blandet selv. Og det kræver nok, at jeg måske bestiller en konsulent eller et eller andet til at komme ud lige og kigge på, hvordan det ser ud, og hvad grisene de egentlig har bedst af at få at spise. Fordi jeg ved, der er nogle forskellige blandinger, man kan få. Og så er det måske en god idé, at hvis jeg allerede har et eller andet liggende, som vi kan blande sammen til at give det bedste foder til grisene derovre. Ja, det var lidt træls faktisk. Det første vi skal, det er, at vi skal have fat i fenten. Fordi vi skal over og have fat i vores palme æg og have den sat op på vognen. Og så skal vi have den kørt ned til hønsestutteriet, kan vi faktisk godt kalde det. Og høre ad, om de ikke kan udruge dem her for mig. Så vi kan få en lille smule flere høns. Eller lidt flere høns, ikke en lille smule flere. Men så vi kan få lidt flere. Så vi kan få nogle flere æg, fordi der er penge i at have æg. Og der er penge i at have køer med masse dejlig mælk. Så vi kan få fat den palle der, ned med den. Og så må vi lige se. Du vil helst gerne have den læsset på. Det er jo ikke sikkert, at det giver så mange høns, som der er æg. Og det er sjældent, at der kommer kyllinger ud af dem alle. Men får vi bare en lille bitte smule ud af dem her, så vil det være rigtig, rigtig fint. Fordi vi kunne godt bruge en 100 stykker mere. Så hvis vi kunne få det ud af det her, så vil det være super, super godt. Jeg kan ikke engang se, at jeg har pallen på derude. Og vi skal lige have den læsset op på den vogn her i hvert fald. Så kan vi egentlig, når vi er dernede med det, kan vi sådan set egentlig lige så godt købe noget foder til grisene på vej hjem, fordi vi kører lige forbi. Sådan, nu håber jeg, at den står sådan nogenlunde. Ja, det gør den også. Lige en strop på, så står den faktisk rigtig, rigtig fint der. Så har vi en mark, vi skal have trummel, så vi ikke skal bekymre os mere om den lige nu. Og så vil jeg rigtig gerne, hvis jeg kunne få lavet et slet græs med. Det er ikke så højt græsset nede på vores græsmarker dernede, som jeg egentlig godt kunne håbe, når jeg nu gerne vil tage et slet. Men ja, den ene mark kan vi jo sådan set egentlig vælge at lade stå. Men jeg ved ikke, hvor længe vi kan risikere at lade den stå, inden at vejret bliver så dårligt, at vi rent faktisk ikke kan slå det mere. Så min plan var egentlig at slå begge marker med det samme, og så simpelthen lave det hø ud af det, vi kan, og så køre over til biogassen derovre, og så få det solgt derovre. Men måske jeg skulle vente med den ene mark, og lade det blive lidt højere. Nå, det ser jeg lige, når jeg kommer derned. Men det vil jo i så fald være den store mark, vi skal vente med. En lille land skal prøves om. Vi har en almindelig afgrøde. For eksempel ligesom vores dejlige sojabønner derude. Og eller vores majs, som vi sådan set egentlig også har. Nå, det der er sket de sidste par dage, det er, at jeg har ikke hørt fra Jan af. Fordi han sover stadigvæk. Jeg er ikke vågnet endnu. Og når jeg alligevel er forbi hernede, hvor han rent faktisk bor, så kan jeg lige køre ned og se, om der lige er nogle æg eller noget uld, der lige skal fjernes dernede fra. Og så er jeg nødt til at prøve at se, om jeg ikke kan få fat i en, som kender Jan, som jeg lige kan snakke med, om det er noget, jeg skal blive ved med, eller om det er noget, som han rent faktisk... Ja, jeg ved ikke, om der er andre, der overtager det, eller hvad det lige er. Det må vi lige prøve at se. Nå, jeg skal i hvert fald et stykke ud af den vej her, og så får jeg lige den her palle her læsset af. Og så drøjer jeg ind til forhandleren og hører ham ad, om jeg lige kan købe en palle grisefoder, når jeg nu alligevel er kørt forbi.
Og så noget, jeg også lige vil snakke med forhandleren om, det er, at min kø, det giver så meget mælk, at nu skal jeg rent faktisk op med en tankfuld mere, eller jeg har faktisk, så jeg kan fylde min lille tank derhjemme igen. Så det giver rigtig meget, og der går, hvad går der, en 4-5 måneder eller sådan noget, så har de kælvet, og så er der faktisk egentlig igen endnu flere dyr til at give mælk, så det kan godt være, at jeg lige skulle prøve at høre ham ad, hvad han har af gode idéer. Så hvis vi nu bare lige køber en enkelt palle, kan vi lige læse det med trukken over. Og der er lige nogle ting, jeg skal snakke med ham om, og så er der stadigvæk den her kære majtasker, som jeg egentlig også gerne lige vil høre ham om, hvad vi lige kan gøre ved, eller om vi ikke skal gøre noget ved. Nå, jeg finder ud af det. Jeg går ind og sludrer med ham. Så fik jeg jo igen en god snak med ham, og jeg kan lige købe en palle grisefoder, som de allerede har sat ud, så det er super, super godt. Han mener, at i løbet af de næste 14 dage, der får han en tankvogn ind, som har været brugt til, ikke lige til mælk, men den har været brugt til gift. Men han ved, der er kommet en helt ny tank på den, eller det kommer der i hvert fald. Og når der er kommet en ny tank på, nye slanger og det hele, så han siger, stel, der er en lille smule medtaget. Eller slidt. Så er jeg faktisk medtaget, så jeg kan aldrig vide, hvordan den ser ud. Men ja, den kunne jeg faktisk få for en rimelig god pris. Og han sagde, at lige under 10.000 et eller andet sted kunne vi sagtens finde ud af. Og der kan være, han mener, der kunne være omkring 6.000 liter i den. Så jeg tænkte, den skulle han ikke lige sælge til en anden, før jeg har set den. Fordi den vil jeg da rigtig gerne lige se inden. Fordi at kan vi nøjes med at køre lidt færre gange op med mælk, så vil det jo være super, super godt. Ah, så skulle jeg lige have spurgt ham om en mindre kreaturvogn også. Nå, det fik jeg ikke lige gjort. Og den her, den sætter vi lige her igen. Sådan. Og slukket. Og ud. Fordi jeg skal jo nok have fragtet nogle høns hjem. Og lige det med høns, der ved jeg faktisk ikke lige helt, hvad jeg skal gøre. Fordi nu har jeg jo kørt en masse æg ned, som jeg håber på, han kunne gøre et eller andet ved. Og det, som han sagde ned, det var, at jamen, du kan jo vente på, at de er udklækket, og så kører dem hjem som små kyllinger. Og så vente på, at de bliver store. Ellers så kunne jeg, når han har udklækket og se, hvor mange det egentlig giver, så kunne han lige kontakte mig, og så kunne jeg komme ned til ham og købe nogle kyllinger, der faktisk var store, eller nogle høns er det vel sådan set egentlig, som er store og næsten klar til at lave æg. Og dem kunne jeg få for halv pris af, hvad æglæggende høns de normalvis koster. Og hvis jeg skal have 100, og de koster omkring 25 euro stykket, så vil det jo være 2500. Plus at jeg skal have fundet et eller andet, der transporterer dem hjem i. Og der er nok nødt til lige at overveje rigtig kraftigt, fordi i løbet af næste år, håber jeg, der vil jeg jo begynde at kunne sælge nogle af de grise, som jeg rent faktisk har. Så de vil have en alder, hvor at reproduktionen den er ved at gå en lille smule i stå. Så kan vi jo begynde at sælge nogle af dem. Og hvis jeg skal have flere køer, som jeg måske også godt kunne tænke mig på et tidspunkt, så har vi jo sådan set egentlig selv et transportmiddel til dem. Så det er jeg nødt til lige at overveje. Og Majtasker, han leder med lys og lygte, men han siger, at hvis det er for under 100.000, han skal finde en Majtasker, så bliver det jo nok noget fra, ja, han kunne ikke lige nævne hver årgang, men hvis han skulle lede efter et eller andet til den pris, som jeg måske lige synes, jeg havde til det, så blev det nok noget, der var rimelig gammelt. Han selvfølgelig nok finde noget, der er fint i stand og det hele. Han synes måske, at jeg selv skulle gå ind og kigge i maskinbladet. Det kunne jo være, at der kom et eller andet rigtig godt tilbud en gang imellem. Det kunne jeg måske lige have pillet den strop af, når jeg alligevel er bare ude, fordi det er lidt hårdt ved knæerne at hoppe op og ned hele tiden af den der traktor der. Ikke fordi de her 3-4 trin der, de overlever jeg nu nok. Men man skal jo skåne sin knær. Kan vi se, hvor har vi den, har vi der. Nu kommer jeg lige for langt frem, tror jeg.
Er jeg ikke langt nok oppe? Det er ikke så nemt at se noget, faktisk. Der ramte den faktisk rimelig godt. Sådan der. Så skal vi hen med det. Og så kan de jo selvfølgelig klare sig i en del dage. Så det får de lige, og så står den faktisk egentlig på markarbejde resten af dagen. Fordi vi skal lige have trummel vores mark, og der bruger vi John Deere'en til det, der er tvillinghjul på. Så skal vi have slået noget græs. Og der tror jeg egentlig bare lige, vi bruger venten her til det. Det kan vi i og for sig lige så godt gøre. Så behøver vi ikke at pille tvillinghjulen af John Deere'en med det samme. Ikke at jeg lige kan se, hvad vi skal bruge den til med tvillinghjul på, men så får vi da også lige brugt fenten en gang imellem. I fjatten, den ville sådan set egentlig være stor nok til det. Men alligevel, det, hvis vi lige slukker på den, og lige piller, giver et pløkken ud der, sådan der, så er det på sin plads. Så skal vi have fat i John Deere'en. Jo, og så noget andet noget, som jeg skal huske at sige, det er, at jeg har faktisk også talt med politiet. Og de er jo vældig interesserede i at høre, om jeg så den bil, som rent faktisk ramte Jan. Og det gjorde jeg, det var jo overhovedet ikke der, min opmærksomhed den lige lå. Så hvis der er nogen, der har en eller anden idé til, hvad det kunne være, for en slags bil, så vil politiet sådan set egentlig gerne høre fra mig igen. Men jeg så det ikke. Jeg havde så travlt med at koncentrere mig noget andet, at jeg havde ingen idé om, hvad det kunne være. Men hvis der er nogen, der sidder derude og har nogle oplysninger om, eller bare en idé om, hvad det kunne være, så vil jeg rigtig gerne have det ved, så jeg kan give oplysningerne videre, så vi kan få forhåbentlig sagen opklaret med, hvem der i virkeligheden ramte Jan med den bil. Jeg så, det var en lidt større modelbil. Hvor skal vi ikke bare køre herop og starte? Tror jeg, vi gør. Jeg kan snart klippe græs i gårdspladsen. Jeg kan måske godt prøve at tænke mig at få klippet alt græsset i hele gårdspladsen. Men det kommer til at tage så lang tid med den lille plæneklipper, jeg har. Selvom den er faktisk ikke så lille, men i forhold til hvor meget græs der er, så er den faktisk ret lille. Majsene bliver jo nok måske afhængig af, hvad forhandleren han lige finder ud af. Måske nødt til at lege nogen til at komme og høste for mig. Fordi at få en majetasker med to skærebord på til den pris, jeg egentlig har råd til, det bliver måske nok lidt svært at regne med, og at det kan lade sig gøre. Jeg kan sådan set ikke rigtig komme helt ind i hjørnerne her, men det er der ikke rigtig noget at gøre ved, så bliver det bare ikke trumlet. Så der er sket mange ting, og der kommer fortsat til at ske nogle forskellige ting, i og med at jeg skal have fundet ud af med Jan Skård dernede, hvordan og hvad vi lige gør med den. Og det må vi jo så selvfølgelig se, om vi kan nå i dag at køre ned, ellers så må jeg så nå det næste gang. Og så vil jeg jo rigtig gerne, hvis der var nogen, der havde et eller andet oplysninger på, hvad det kunne være for en bil. Jeg ved godt, det var rigtig mørkt, men hvis man havde et billede eller et eller andet, så kunne det jo være rigtig, rigtig rart. Og så ser jeg, at John Deere'en, den er faktisk ret beskidt, så det kunne godt være, at vi måske skulle tage for den vasket på et tidspunkt. Det her om, det går jo faktisk vældig godt. Og jeg kan lige nøjagtigt også se, hvor jeg kommer til. Det er endnu bedre. Men vi skal jo bruge en masse penge. For det første så skal jeg have mig en mælkevogn. Jeg vil egentlig også gerne have mig en kreaturvogn. Jeg vil sådan set egentlig også gerne have mig en majetasker. Så hvor vi lige får skaffet alle de penge hen, det ved jeg ikke. Men det gør vi jo i kraft af mælk, som er vores eneste indkomst lige nu. Og så skal jeg betale en foderkonsulent for at komme ud og fortælle, hvad det bedste det vil være for min gris. Og
Ja, der er rigtig mange ting, og der var heller ikke cirka et halvt års tid, så skal jeg til at begynde at afdrage på gården. Så det er også penge hver måned, jeg skal med. Det er det. Jeg håber, vi kan nå at få samlet en hel masse samler. Når biogassen de har fået bygget om, så kunne det også godt være, at vi kunne aflevere noget ensilage igen, som giver rigtig gode penge. Selvom vi går ned og kun har én mark, men det er egentlig fordi, at jeg synes egentlig, jeg vil hellere have noget foder til mine egne dyr. Børnene, de skal jo selvfølgelig have hø og ensilage, men det tror jeg, at den store græsmark er nok til. Så er det så grisene, som jeg håber på, at vi får rigtig mange af på et tidspunkt. Det skal vi nu nok gøre. Det bliver måske en ret stor gård med både køer, grise og høns. Så tror jeg egentlig, vi har dyr nok i forskellige slags i hvert fald. Vi har aldrig fået dyr nok, fordi jo flere dyr vi har, jo mere tjener vi på det. Men jeg vil selvfølgelig lige krumle den her mark her færdig. Og så skal vi have... Ej, jeg tager lige en runde her, så jeg kommer til at køre ned her igen. Og så skal vi have sat vores slåmaskine efter fenten, og så skal vi ned og have slået. Jeg tror måske, jeg tager begge marker på en gang. Så skal vi have det vendt. Vi har det presset, og der skal jeg jo ned og låne presseren nede ved forhandleren dernede. Og så må vi så håbe, at vores John Deere, den har fået så mange kræfter, at den rent faktisk kan trække den her gang. Men det går da alligevel noget tid, inden det er klar. Fordi først så skal det slås, og så skal det vendes et par gange, og så skal det rive sammen, inden vi er begyndt at presse det. Så er der en to omgang, det er måske slet ikke nok. Jeg tror altså, jeg lige at tage en tredje omgang, fordi så har jeg masser af plads at vende på. Selvom det ville måske være smartest egentlig, og det tror jeg egentlig, jeg prøver næste gang. Og lad være med at tage forjeren først, fordi det kunne jo være, fordi hver gang vi vender ned i enderne, så trumler vi. Så det kunne jo være, at vi bare skal køre en enkelt gang helt ud i kanten, når vi kommer så langt. Det må vi se. Jeg trumler. Den her mark er færdig, og så skal vi over have fat i vores vind. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. Så blev vi færdige med det job. Sådan. Så skal vi bare have fundet et godt sted at sætte vores trommel. Men, jeg tror faktisk, at hvis vi sætter den lige herover, vi kører stort set aldrig herover. Og det her, det måske vil være det bedste sted. Selvom den stod faktisk egentlig godt over i hjørnet derovre, men nu sætter vi den. Ja, lige her. Ja, den vil ikke komme til at stå i vejen, så må jeg jo lige flytte den. Sådan, af med den. Og jeg tror altså lige at køre om og vaske min John Deere en gang. Og lige at... Den er ikke så pæn lige nu. Skal den helst gerne lige være. Sætter den lige der. Jeg kan også lige have tvillinghjulene pillet af den nu. Det kan vi sagtens gøre. Og den er ren. Det kan vi også gøre, når den er beskidt, men... Jeg synes nu ellers lige, at når vi skal have tvillinghjulene pillet af, så er det altså rarere lige at få den vasket, sådan at gevindene herinde, de er helt rene, fordi ellers så er det godt give et problem, fordi hvis de først drejer jord ind i de gevinder derinde, så er det ret svært at få af, uden at gå ned og bestille nye stænger. Det er det. Sådan. Det der, det må være fint lige for nu i hvert fald. Den på med den igen.
Så det var den. Og så vil vi egentlig bare lige have vendt rundt. Og have den sat ind. Kører vi egentlig bare lige over, hvor vi tog den. Ah, det kan ikke rigtig betale sig at køre den over til såmaskinen. Jeg tror egentlig måske bare, at vi kører den over på værkstedet herovre. Fordi det er sådan set derovre, jeg skal pille de hjul af. Sådan, så får vi den slukket. Og så var der jo rigtig mange, der sagde til mig, at jeg havde jo rent faktisk også tvillingehjul til fjatten. Og det er jo fuldstændig rigtigt, det er fuldstændig glemt. Men da jeg lige var over og kigge efter, så står det jo derovre. Så den kan vi sådan set også godt sætte tvillingehjul på. På et tidspunkt, hvis det bliver nødvendigt. Den ville måske også have været bedre at køre og trummel med, end lige John Deere'en. Fordi at John Deere'en, den bruger altså bare noget mere brændstof, end jatten den gør. De her skure hernede, det kunne være rart nok, og måske at få nogle, der var lidt bredere, fordi det er altså kun lige, jeg kan komme ud og ind med de forskellige maskiner. Der er nogle af dem, der er en lille smule sværere, men det vil selvfølgelig godt være, at jeg skulle prøve at bytte lidt om på det. Sådan jeg måske får nogle af de her lidt bredere og højere maskiner over at stå over, hvor der måske står en vogn og en frontlæsser i stedet for. Sådan, så er den endelig klar. Den er tanket og det hele. Sådan set bare ud med den her. Det kom vi lige der. Så kan vi godt få lukket igen. At køre op der, det overvejede jeg lige en kort øjeblik, indtil jeg kom i tanke om, at der stod min frontlæsser. Det var heldigt, jeg ikke lige drejede derop. Så går jeg til at bakke ned igen, og den anden var rundt alligevel. Og vi skal ned, og jeg tror altså, at jeg kører ned på den bagerste mark først hernede. Så kan vi også lige kigge til majsen, fordi det kan ikke være længe. Jeg tror, udgangen af den her måned, starten af næste måned, så tror jeg altså, at de er klar til at blive høstet. Det glæder jeg mig altså til. Ikke at jeg skal til at betale for at få det høstet, for lige nu har jeg ikke rigtig andre muligheder for at få det gjort, end at betale mig fra det. Men det, jeg har tænkt mig at gøre inden for de næste dage, det er ikke sikkert, at fordi det kræver en hel del skovlarbejde og alle sådan nogle ting, men det er simpelthen at få lavet hul i den hæk derinde, som jeg har snakket om i lang, lang tid. Simpelthen få det gravet op, det kan jeg måske godt, hvis jeg tager en pallegaffel og en skovl med herned på min lille minilæsser. Så få det vrejet op, eller hvad man nu kalder det. Og så får det læsset på en vogn, og så får det kørt. Jeg har kørt over ind i min skovoverlæg, hvis det er det. Det tror jeg vil være planen, for jeg skal hele vejen udenom. Vi har også en masse sten liggende, som vi rent faktisk også kunne gøre et eller andet ved. Prøv at se, græsset er rent faktisk ikke ret højt. Og vi kan lige få den der foldet ud i hvert fald. Sådan der, og få den startet op. Få den sænket. Og så er det jo bare rundt og rundt en masse gange. Og hvor meget giver det? Ja, det er ikke alverden. Men jeg tror, det er ved at være sidste udkald for at få et slet græstaget hernede. Og jeg synes ikke, at jeg tør at vente ret meget længere med at få det gjort. Fordi så ender det bare med, at vi får frostvær, og så bliver det jo ret meget sværere at slå græs og få solgt noget hø i en god kvalitet. Så derfor vælger jeg altså at gøre det nu. Og det skulle jeg lige have sat min håndgas til. Det gik ikke helt efter planen. Så. Og det giver lidt. Og kan det bare give nogle baller, så vi kan få en lille smule penge ind på kontoen. Fordi der ryger måske snart ret mange. Dem vil jeg egentlig gerne have tjent ind. Efter det her græs, og så måske noget mælk. Jeg ved, det næste mælk, vi sælger, det går jo nok udelukkende til en ny tankvogn, for jeg køber en vogn, i stedet for at kun at have min lift ophængte. Jeg var ellers god, og jeg har egentlig været glad for den, men jeg tror måske, at i det lange løb ville være en god idé at så få en ordentlig vogn til det i stedet for. Så,
så tager jeg lige en runde mere her, inden jeg kører den anden vej. Tror jeg måske vil være den bedste idé. Så er der i hvert fald plads nok at vende på hernede. Vi kan jo rent faktisk køre ret stærkt, når vi slår græs. Det er jo ikke som sådan skårlæggeren, der sætter begrænsningen. Vi er jo egentlig et traktor. Og den tager også en god bred stribe heroppe af. Men som jeg har gjort før, når jeg har taget de her to marker her, det er, at jeg slår begge marker på en gang. Og så skal vi have sat en høvænder på, som vi ikke skal bruge i dag, fordi det når vi ikke. Fordi det når slet ikke at tørre nok. Det er det. Så skal vi selvfølgelig have det vendt et par gange. Så skal vi have det revet sammen. Og det kan godt være, at jeg vælger at rive det sammen og så presse det samme dag, hvis jeg kan, hvis jeg ikke lige har noget andet mega vigtigt, jeg skal have noget. Det får vi se. Jeg læner mig selvfølgelig tilbage. Så vender jeg lige om og tager en yder omgang mere. Så vi har hele yderkanten rundt, så begynder jeg at køre frem og tilbage med skårlæggeren. Jeg ved ikke, om jeg kan vende her. Det kunne jeg jo sådan set egentlig godt. Jeg kan bare lige ud i det her skar her, inden jeg sætter den ned. Bare der. Sådan der. Jeg læner mig tilbage. Der er de her to marker og får dem slået. Og så skal vi selvfølgelig hjem på gården og formentlig lige have både skårlægger og traktor vasket bag. In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through. Så var det ikke længe, før vi er færdige med at slå mark nummer 2. Det er så ikke sidste gang, vi slår den mark her, fordi den bliver ved med at være græsmark. Den lille mark, vi slog til at starte med, den skal pløjes om. Og så må vi se, om vi kan få ud nogle afgrøder i jorden i år, eller om vi skal vente en næste år med det. Det kunne være rart, hvis vi kunne nå det i år. Men det blev lidt svært, tror jeg, fordi den skal både pløjes, og der skal samles sten, og
Der er mange ting, vi lige skal have orden inden, men vi prøver selvfølgelig, fordi det er jo foder eller penge i kasse, hver gang vi får en mark orden. Så kan vi nu få det hele her? Det kunne vi godt. Det var godt. Så kan vi godt have blå maskine og få den slukket. Og få den pakket sammen. Vi hjem og have vasket alt det her. Eller ikke alt det her, men altså både traktor og gårdlægger. Gårdlægger er meget nemmere at vaske, når den lige har været brugt. Fuld af græs, safter, og det er nærmest lige til at skylle af, når man kører hjem med det samme. Men får den først lov at stå ude i solen en dags tid eller to, så bliver det noget værre noget. Det bliver helt stift og krakelær og er ikke til at vaske af, og præsendingen bliver faktisk, ja, det er vel sådan set en præsending, der sidder beskyttelsen foran. Vi går farvet af det. Og vi kører lige herom og holder. Cirka her, tror jeg. Så får vi lige åbent. Der er ingen grund til at slukke traktoren, fordi vi er jo nærmest færdige om et øjeblik. Ind og have fat i håndtaget igen. Jeg er altså super glad for den højtryksrenser der. Den måde, den er installeret på, det er jo eminent. At den simpelthen først starter, når den mangler tryk. Det vil sige, at den kører faktisk lidt nu. Det kan godt bare være svært at høre. For det første er den ret lydig i sig selv, og for det andet så er der jo et stykke vej derinde i forhold til, hvor vi står lige nu. Og vi lige vores gamle 515 og vasket også, når vi nu alligevel er i gang. Ordentlig rensning. Så det der, det må være fint for nu. Ind med håndtaget igen. Sådan. Så kan vi jo lige passe den og køre ned og vende. På det her lille stykke jord, som jeg stadigvæk ikke lige ved, om jeg bare skal lade ligge, som det gør. Det er jo noget bakket, så hvis jeg skal have lavet et eller andet hernede, så kommer der en hel del graven ud i hvert fald. Det ved jeg ikke. Jeg har ikke lige brug for pladsen lige nu. Jeg har egentlig mere brug for at få borgspladsen orden, men det koster jo også en hel masse. Jeg vil selvfølgelig starte med at slå græs. Nå, vi skal lige have den her bakket ind på plads igen. Det gør vi nok ved at lige at stikke moden her om. Nu vil vi lige se, om vi kan få den bakket over. Det er en lille smule svær at bakke med, for den drejer på en lidt speciel måde, når den hænger på den måde, den gør på i liftarmene. Ja, der kommer vi i hvert fald ikke ind. Vi ser, om jeg kan få den bukseret derind, og så må jeg lige se, om jeg lige kan få ændret en lille smule på opstillingen af mine maskiner, hvor de rent faktisk står, og hvor de helst gerne skulle stå. Sådan der. Så fik vi det ordent. Af med slangerne, pensionen og liftarmene, så kan vi egentlig godt køre over med den her igen. Den skal vi ikke. Skal vi til at pløje, så skal vi i hvert fald ikke bruge den her. Men det skal vi ikke lige nu. Vi kan lige køre den her over. Det næste, vi skal, det er, at vi skal have fat i fjatten. Det kan vi sådan set lige gøre med det samme. Så kan vi lige køre den over til høvenderen over. Så kommer den også lige og køre lidt i dag. Så må kontrollamperne gerne gå ud. Det gjorde de også. Sådan, og så skal vi egentlig bare derovre, fordi det næste vi skal, det er, at vi skal have vendt hø nede på marken dernede. Nu skal vi se, om forhandleren, han har fået en tankvogn hjem til os. Den kan være lidt mere end 2.000 liter i. Men det kunne egentlig også være, at måske skulle se, om man kunne få sparet sammen til en lidt større høvend. Det kan egentlig for sig være lidt lige meget, når det kun er én mark, vi skal bruge, og det kan vi sådan set helst bruge til vores eget. Jeg kan bare lige bakke den hen med det samme. Vi kan. Kunne vi der. Kunne vi egentlig bare slukke for den. Igen, så kan vi lige få den spændt på, så den i hvert fald klar. Og på med en PTO. Og slangerne, sådan. Så tror jeg faktisk, at vi har nået det i dag, vi skulle nå. Fordi grisene, de har fået foder, køerne, de har foder, de har strøelse. Og hønsene, de, ja, dem,
kommer vi nok til at skal købe noget foder til på et tidspunkt. Fordi vi har ikke alverden mere inde i... Vi har til en fyldning mere af siloen derovre. Så jeg er spændt på, om det kommer til at holde hele vinteren, eller om det ikke gør, eller så må vi ned og have fat i noget nede på foderstof, eller nede ved forhandleren, eller hvor vi nu lige vælger at købe det henne. Og så er jeg lidt spændt på det med de høns, om vi rent faktisk skal over og købe nogen til halv pris, som næsten er klar til at lægge æg, eller om vi egentlig skal vente så lang tid, som det nu tager, inden de små kyllinger, de... Det må jeg finde ud af. Vi når i hvert fald ikke mere i den her episode. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.